Vent til far er klar. Så skal vi være klar. Er du nu klar? Ja, hvad har du lavet, skat? En bog. Har du lavet en bog? Ja. Hvad står der i bogen? Ja, det kommer Uffe. Gang var der en robot, der gik. Og så kom der en ond en, der men robotten havde et sværd. Er det rigtigt? Kan du vise historien op? Må jeg se, hvad der står? Jeg lægger ned sådan her, så kan de læse det. En gang var der en robot, der gik. Så kom der en ond en, men robotten havde et sværd. Har du selv skrevet det? Ja. Er det din bog? Ja. Det er rigtig flot. Den er meget fin. Skal vi sende den til mormor? Ja. Okay.